Hej, velkommen til vores første video. Det bliver en lidt anderledes en af slagsen, igen. Jeg var egentlig begyndt at ville have lavet de her, hvis vi kører herover og kigger lidt. Hvor er den af? Nu ved jeg ikke lige, hvor jeg går ved den. Derovre bag står den der. Lave nogle af dem der, for jeg mangler et par stykker af dem, jeg mangler 3 eller sådan noget. Så jeg tænkte mig, at jeg ville lave dem færdige, men jeg havde ikke det hul, der skulle bruges til at lave toppen. Eller det bord havde jeg ikke. Og så havde jeg faktisk heller ikke det til midten, og bunden, det var sådan lidt, det var et Forstner-bord, men det er jo sådan billigt skram lidt, så det er jo virkelig dårligt. Og så passer det ikke med de originale mål, fordi det er jo indlandstommer. Så det er så fraktioner, det kører i. Så det jeg har fundet ud af, det er, at de her Famac, de laver bord i halve millimeter, og så passer det med tommermålene derovre på det indiske. Sådan det passer næsten. Jeg kan ikke huske, om det var 7-16, eller det er sådan nogle mål, der var ret svære at få. Men så fandt jeg ud af, at der er en, der bruger, jeg så en, der hedder, hvad hedder han, det kan jeg ikke huske. Men han prøver noget, de kalder en reamer, og det passede med et mål, der hedder 14,5 mm. Så først så bruger han ud med den, og så bruger han en reamer for at få den lidt op, for at kunne få dem i. Og det havde de rent faktisk. Og det samme med 11,5 til toppen. Så det her det er til bunden, det er til toppen, og det her det er man kan også med 6 mm, så kan man lige masse den igennem, men nu bruger jeg det 8 mm, det er det, de er lavet i. Jeg fandt en artikel et eller andet sted på nettet, som jeg ikke kommer til at linke til, for jeg kan ikke huske, hvor den er henne af. Men der stod der nummeren, altså der stod der målene på bordene, i tommer selvfølgelig, og 8 mm er det tætteste, man kommer på det. Og så det er de første, gode bord, jeg nogensinde har købt. Så nu må jeg jo se, om det er jo pengene værd. Og ellers så har jeg har ikke lige haft så meget tid herude, så det er den allerførste video i år. Og det jeg besluttede mig for, fordi jeg ikke kunne komme videre med selve de her frontknopper her, det var, at så ville jeg da bare begynde at få mit ekstra bord herover. Og hvis vi lige kigger rundt, fordi nu har jeg jo fjernet noget hernede, og de der 2 hylder, de sad for oven derovre. Og de 2 hylder, de sad helt hernede. Omkring dem har jeg flyttet op af, fordi så er der fuldstændig ryddet dernede til, hvor bordet det skal være. Så jeg kan lave det hele i den første sektion. Og så skal jeg lige have fjernet det hernede, så kan jeg faktisk lave anden sektion også. Sådan det hele det er lavet hernede. Så kan jeg lave skufferne. Og så kan jeg stille og roligt begynde at flytte tingene ned i skufferne, sådan som vi kører. Men jeg satte bordet herover for at ligesom få en føling af, hvor slemt er det herovre med pladsen. Lige når der er 105 cm over til væggen her, og der ryger 45 cm i toppen til bordet derovre. Jeg kunne godt tage lidt af det af, men det gør jeg ikke, fordi der er 60 cm, og det er fint. Det behøver ikke være mere. Og de der 2 hylder, de kommer herover permanent, men det er ikke det, der skal være i dem, der er der nu. Det er kun fordi, jeg mangler pladsen, så jeg rykker lidt rundt på den. Og så har jeg lavet, jeg tror der er 10 cm rundt om kampbanken derovre. Så du kan sagtens løfte den op, og så tage den ud. Men jeg har debatteret lidt med mig selv, og jeg tror slet ikke, den skal stå derinde. Jeg tror, den skal derovre stå, hvor den står. Fordi solibordmaskinen kommer jo herover. Og det er alle de plader, jeg har skåret. Der står rundt omkring her. Der står lidt hernede, og noget her, og lidt der, og sådan noget. Og modsat hvad jeg plejer at gøre, så kommer jeg ikke til at vise hele processen, og det kommer bare til at vise dertil noget i dag. Fordi der er ikke noget specielt i det. Altså jeg har skåret med min dyksave. Og det er restplader. Dem havde jeg i forvejen, og det havde jeg i forvejen. Så alt undtagen skufferne bliver restplader. Og så toppen hop, den havde jeg heller ikke. Der fandt jeg en rest ved Silmans, som jeg fik skåret til der. Men alt andet, det rester jeg til at stå. Så når jeg begynder på skufferne, så har jeg været nødt til at købe nogle plader. Og selv ved siden laver jeg MDF, og om jeg laver dem med at fræse ud i dem, eller jeg laver dem bare med en bund med for eksempel 12 mm krydsfiner, så bare sætter den ovenpå, så slimer den, og så er det. Det har jeg ikke besluttet mig for endnu, fordi jeg sætter en front på, så man jo ikke se det. Og det vil være hurtigere for mig at lave det andet. Så jeg overvejer lidt det. Nu må vi se. Men ja, og så lige nu ligger der selvfølgelig en masse skrammel herover og sådan noget. Men man kan sagtens stå her, der er plads nok. Så det er fint nok, fordi jeg bruger næsten aldrig den side der. Og der er stadigvæk, fordi der er jo 55 herind til, og den sidder center i bord, så der er næsten stadigvæk en meter herover hen til center af den der, og det er fint. Og den har jeg så flyttet op af, så den også er ude af vejen for, hvor alt det her nede det kommer. Bord, halløjse.
Så det er en rimelig godt tilfreds med. Og så kan man sige, at når man begynder på noget i sådan et etableret, eller ikke etableret, jo, semi-etableret værksted, så finder man ud af, hvor meget man egentlig har. Fordi hold nu op, altså, der er bare noget, altså overalt. Og jeg havde egentlig sagt, at jeg ville først have lavet selve udsugningssystemet, fordi så kunne jeg ligesom sætte den der til os med permanent og sådan, men det gør jeg ikke, fordi jeg må leve med, at det kommer til at støve lidt, og så må jeg bare gå rent bagefter, fordi den står ikke synderligt godt over. Det, der irriterer mig allermest, det er, at selve studsen kommer på den forkerte side. Den kommer på venstre side, når vi står foran, men egentlig så er det jo, ja, det er venstre side forfra, så den kommer helt herudefra, og så skal den helt derover til ind i en stor klods, og så køre ned, og det suger rigtig meget plads. Hvorimod, hvis den sidder derover, så sidder den rigtigt, og så kan jeg køre den op over, og så rundt og ned, og så skal jeg kun have et lille stykke herover til, og så er det det. Så det er sådan, det bliver. Og så glæder jeg mig til, at... Og grunden til, at jeg lavede det her, det var egentlig, fordi jeg aldrig fik brugt den der fine Incra-ting der, sammen med mine overfræser. Men det kommer jeg til nu, så det bliver fedt. Jeg skal til at prøve, hvad den kan. Så... Og ellers så er der egentlig ikke så meget nyt. Fordi jeg har ikke rigtig haft tiden. Så det er jo bare det. Det eneste, jeg nok... Jeg går lidt og leger med tanken om at skifte min Capex ud, selvom jeg er ret glad for den. Men jeg synes nogle gange, jeg mangler en borerundsav. Og den behøver sikkert være særlig stor. Og jeg havde lidt overvejet, at hvis jeg tog Capexen, og så sagde, solgte den, måske beholde bordet, det ved jeg ikke. Men måske solgte Capexen, så kunne det være, at det kunne betale for en borerundsav i stedet for. Så det går jeg lidt og leger med, om jeg skal det i stedet for. Fordi den er rigtig lækker, når du har lange emner, men når jeg ikke bygger de her ting, så har... Ja. Det næste er også, at jeg også havde overvejet, det var at bygge sådan en, jeg kunne sætte ned i de her 2 riller, der er hernede, som stikker op og vipper ned, så jeg bare kunne bruge min dyksav henover. Så kan jeg lægge en skinne i, tværs her, og så havde jeg egentlig en kapkeringssav. Det er 10-minute workshop, tror jeg han hedder. Han bruger stort set kun sådan en, i stedet for hans kapstav, den står på en mærkelig måde, så han kun har, jeg tror det er 1,5 meter på hver side. Men han bruger det system, så har han det. Det der er jo, jeg har ikke forfærdeligt langt til den side der, men det har jeg jo til den side. Og det er jo noget med, når man har de her dogholes, nu har jeg jo brugt det der system fra UJK, tror jeg nok det hedder, doghole et eller andet stags. Det burde jo være præcis nok til, at jeg kan lægge en skrå op af os, og så lave skråsnit. Og det kan godt være, at jeg prøver det af først. Jeg har også set en, der har lavet en anordning, hvor han bare har sådan en pind, han kører ind og ud, og så kan han lave snit på langs også. Det tør jeg så ikke med den der. Men hvis jeg kunne få den det sådan, at det kunne fungere som en kapkeringssav for mig, så kunne det godt være, at den derovre, den røg, og så at jeg fik fat i en borundsav i stedet for. Det eneste er, at den må ikke være forfærdelig stor, for det er ikke plads til. Men hvis den stod herovre, så når jeg endelig skulle bruge den, så kan jeg åbne dørene jo. Det vil jo give mig en vis fordel. Man kan sige lige nu, der står, hvis jeg har ind til døren her, der har jeg, når den ikke er slået ud, så har jeg 70. Men tog den 80, så vil jeg stadig være okay med det. Og det tror jeg så sagtens, jeg kan få noget til. Og så tror jeg kan bygge skabene om. Jeg skal så have den der Oneido, den er så nødt til at skaffe mig hjem også, hvis det endelig er. Fordi så skal jeg have fundet en anden variant af dem, der er lavere. Fordi så laver jeg bare bordet her lavere, så det passer med, at jeg kan stille en sav om på det. Og så må jeg se, hvad jeg finder på, om de her vinger skal bruges til et eller andet eller ej. Det ved jeg ikke. Det må vi se. Også mest fordi det kunne være fedt, hvis det her det kunne komme ned i højde med det, der kommer ved siden af herovre. Sådan at det hele det passer i højden, fordi så kunne jeg jo stadigvæk stå med noget, og så køre ud, selvom det var det langt. Så det var i hvert fald lige tanken indtil videre. Det er altid sjovt. Altså drømmeværksted, det bliver det ikke. Der er jo ham, Hooked by Wood, han har, eller Hooked on Wood, han har jo det der med, at nu har han lavet hans drømmeværksted. Det kommer jeg ikke til. Men jeg kommer til at lave et eller andet, hvor de ting, jeg har, rent faktisk kan bruges. Og så synes jeg jo stadigvæk, det er sjovt at restaurere høvle. Og jeg har faktisk fået solgt på høvle mere.
og jeg har også en, jeg har lovet at holde tilbage. Så det svinder groft i dem. Og jeg har egentlig ikke særlig mange på vej hjem heller. Så det er lidt mest til mig selv nu. Men jeg håber, I kunne lide det. Det var vores første video fra mig af. Så tænker jeg, når der sker noget ude om noget tid, måske når jeg har lavet selve karrosseriet derovre, så kan det være, at jeg lige laver en video, hvor måske når den ligger op på bænken, så man ligesom kan se, hvordan og hvorledes det kommer til at være. Hvordan jeg samler det og sådan noget. Jeg har jo tænkt mig, at jeg ville bruge 6 mm krydsfiner som bund, eller MDF, hvad det nu bliver med. Fordi så kan man sætte sine fræser i en stilling, heroppe 6 mm høj, 6 mm fra landet af. Og så kan du køre det på, jeg tror det er 3 eller 4 forskellige måder, man skal skære det. Jeg så det inde ved Stumpy Noobs, tror jeg han hedder. Og så kan man køre den på højkant og sådan noget. Og så er der, ja, det ser skidesmart ud, jeg har aldrig prøvet at lave det. Så det er derfor, jeg går og overvejer, om jeg skal gøre det, eller jeg bare skal gøre, ligesom jeg gjorde med den her nede, hvor at jeg egentlig bare tog, det er bare 12 mm krydsfiner, så en kasse ovenpå, og så skruer du den front på, og så har du jo det, og så havde jeg noget krydsfiner til over, så skar jeg det ud, og så var det greb. Greb kommer ikke til at blive lavet sådan den her gang. Ja, det ved jeg ikke, om vi gør, fordi egentlig så kunne jeg jo bare dreje grebene på drejebænken. Det kunne jo være sjovt. Men jeg ved ikke om... Jeg kan lige prøve at se, hvor store de her de er. Jeg rambler lige lidt. Det må jeg leve med. Sådan er det altså. De nye skuffer, de bliver kun hertil. De bliver kun 40 og 30. De bliver kun herinde. Hold op det der. De fleste af dem bliver så lange. Det kan man ligesom se det. Og så har jeg en enkelt, der bliver så lang. Og så har jeg så nogen, der bliver 60. Det er helt derud til. Det er sådan lidt. Altså, dem her, de fungerer fint. De er ikke særlig stabile. De er ret handy. Og det kan godt være, at de bare skal skrues fast igen. Men, ja, det var det for nu. Jeg er kommet lidt længere med det her år, så det kan være, at jeg laver en samlet video, hvor jeg lige viser, at kassen, der ligger heroppe, hvordan jeg lige samler det og sådan noget. En lynhurtig en. Fordi jeg har jo skåret det hele, så det kommer ikke til at tage ret lang tid. Det bliver jo spørgsmål om at lægge dem, der er hver sin ende. Formentlig bruge på klemmer til lige at holde dem med. Læg dem her ned imellem. Sæt de 2 sider på først, og så resten bagefter. Det bliver bare pocket holes per et eller andet. Så den har fat i noget. Og så får den her pocket holes i top og bund, så de også sidder fast på dem her. Og så skulle det gerne sørge for, det hele det er lige. Så ja, håber I kunne lide det. Næste gang, så har jeg forhåbentlig fået... næste gang, der bliver fri igen, så har jeg forhåbentlig fået samlet det der skidt, og så... ja. Så er der blevet frigivet noget plads, og så kan vi komme lidt videre med tingene. Jeg vil helt vildt gerne også have fjernet den der op, fordi lige snart får det der væk, så kan jeg få mit udsugning op og køre, som det skal være jo. Så nu må vi se. Vi snakkes.